Yo, boys and girls, velkommen til Forza Horizon. Det er fandme, det er et stykke tid siden, vi har været derinde. Der er en brand new season, og Johnny to the Jesus, han har tænkt sig at game en lille bitte smule igen. Jeg fik sådan en klø, da jeg spillede Gran Turismo, den nye Gran Turismo. Jeg fik sådan en klø, og den klø, det var, at jeg blev nødt til lige at gå ind og spille lidt Forza igen, fordi it's been a minute. It's been a while, og for at være ærlig, så savner jeg det. Jeg tror nok, jeg skal... Den her afkørsel står der Johnny på. Hold da kæft. Hegn med på mother efter en vejen. Hold da. Okay, sikkert. Så jeg håber, I vil like videoen. Hvis I er excited for lidt Forza content igen. Vi må se, om det var ved. Alt afhængig af, om I gider at se det eller ej. Jeg har i hvert fald savnet det lidt. I have missed it. Og jeg kan se, der er nogle rimelig vilde rewards for at køre den her... sæson. Den nyeste sæson. Så, den her bil, den her Mercedes AMG One, ikke også? Den har det for sindssygt. Hold da kæft, den kører bare sit eget løb her. Helt sikkert. Jesus Christ, relax, Mercedes. Vi skal... Hold da okay. Vi skal herover til højre. Og jeg tænker sikkert, Johnny, hvad er der over til højre? Jamen, der er der et danger sign, som vi skal gennempenetrere. Vi skal hoppe ud over, og hold da fedt, der er mange træer her. Jeg kører simpelthen med Margarita-runden for sindssygt. Vi skal penetrere et danger sign, så vi skal faktisk prøve at komme så hurtigt vi overhovedet kan her. Som man siger. Her. Ja. Alright. Jeg ved faktisk ikke, det skulle være her et eller andet sted. Hold da fedt. Ja. Okay, abort mission. Hold da fedt. Den der flyver kunne man flytte. Det vidste jeg faktisk ikke, man kunne. Hvad er det lige, jeg skal gøre for at ramme det der... Jeg ved ikke lige, hvor er det henne? Er det her? Hallo? Nå, det er den der ramp. Nå, det kunne du bare sagt. Spil. Det kunne du bare sagt. Game. Den her, den kan godt... Er det ikke her, hvor man skal hoppe igennem en kasse, faktisk? Nej, det er ikke den her. Nå, det er her. Den har jeg faktisk aldrig taget før, tror jeg. Hvor meget tilløb kan man få til den? Ikke ret meget, faktisk. Det er ikke, fordi det er sådan noget jungle halløj herude, så det er svært lige at få tilløb. Især når man rager rundt i en Mercedes AMG One. Am I right? Okay, 360 no-scope. Eller det var altså 180. Jeg aner ikke, hvor meget fart jeg kan få på her, men jeg tror altså ikke, det er så meget. Jeg kan slet ikke se, hvor den er. Okay, den var i hvert fald ikke der. Big brains on Johnny. Jeg skal lige være med her. Jeg skal ikke tage den der vej. Jeg tager den der vej. Det er den vej ved siden af hallen, ikke også? Er vi enige? Det er den, jeg skal komme flyvende ud af. Det er den her, okay. Lad os dreje skarpt til venstre her, første gang jeg kan. Okay, lad os lige prøve at sætte forventningerne lidt ned. Vi lader være med at køre så hurtigt, og så prøver vi rent faktisk at ramme den i stedet for. Det tror jeg er en bedre strategi. Okay. Jeg ved slet ikke, hvor langt man skal flyve for ligesom at gøre ting. Er det nok? Det er i hvert fald nu personal best, men det er også fordi, det er første gang, jeg rent faktisk tager den. Alright. And... Are we good? Er vi Gucci? Klarede jeg den? Du når den... Vi klarede den ikke? Hvorfor gør jeg så ikke det? Hvad er det et problem? Nå, det er fordi, det må kun være 900-klasse hyperbiler. Okay. Got it. Jamen helt sikkert, altså. Jesus Christ. Det her spil her, mand. Så hvis vi siger... Hvis vi faktisk har car type... hvordan det er, man skal have filter på. Og så skal vi have hypercars, ikke også? Der har vi nogle... Wow, vi har faktisk en Venom lige ude her. Og vi har også Serunoen. Det er fandme lang tid siden, jeg kørte den. Lad os tage den. Serunoen. Det er fandme lang tid siden, jeg var i den. Men det var fornøjelse at køre i AMG One. Altså, det kan man ikke tage fra den. Det var fornøjelse at køre i AMG One. Okay, så vi skal lige have nulstillet her. Hvor er det, vi skal hen af? Den er vild, den bil her. Og den er bare... latterlig fed også. Ikke sådan kaloriemæssigt, men udsindsmæssigt. Ja. Kommer vi her. Okay, det passer jo 110 meter, vi skal flyve. Det er alligevel en chat. Okay. Serono, gør din ting. Jeg ved ikke, om du overhovedet kan få fat i noget som helst ud i det underlag her, men det skal du. Vi har brug for, at du er en champ. Jeg kører bare ikke ret hurtigt. Hvad var det? 180 km i timen. Wow! Det skulle godt gå hen og blive en udfordring, det her, mine damer og herrer. Ej, jeg completed den lige nøjagtigt. Ej, hvor lækkert.
Og så får jeg lige en Aventador fra 12. Får lige kastet en Aventador i hovedet, bare fordi jeg lige gør over en flyvinge. Men nu bliver jeg jo sådan lidt OCD, fordi at... Godt, at jeg klarede den, men jeg fik da ikke... Hvad fanden ramte jeg bordet? Jeg troede ikke, jeg ramte det der XP-bord. Det gjorde jeg åbenbart. Så fik vi lige en Aventador. That's not bad. That's not bad. Okay, næste. Vi skal have en speed trap herovre. Mm-hmm. Det skal være i 900 KTM Expo. Sig bare, er det ikke den, man vinder? I... Jo, det skulle det den her reward, man får. Den her KTM Expo. Så den reward, vi får her i sommer, når vi når 20 point, det er den, man skal bruge til at tage det der, den der speed trap, eller hvad fanden det var. Okay, så det er jo lidt op ad bakke. What, der er drift zone nu? Åh, gud. Det skal være en DD Tacoma TRD. Okay. Det siger mig ingenting. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal kigge under. Er det T for Tacoma, eller hvad? Nej, det er det ikke. En DD, er der noget, der hedder det? Altså, jeg er ikke nok inde i biler til at finde rundt i det her. En DD? Hvad for noget? Jeg bliver nødt til at gå ind og tjekke igen. Det er jeg ret sikker på, fordi det giver ingen mening for mig. Ja. En DD Tacoma. Det giver ingen mening for mig. Hvad fanden er det? Undskyld, hvad er det? Det skal være en DD Tacoma TRD. Jeg har ingen idé om, hvad det er. Altså overhovedet. Vi kan tage en klassisk rallybil her. I 700-klassen. Det kan vi da finde ud af. Alright. Så lad os lige travel herhen. De her car restrictions, man, de gør min numse hår grå. Turn around. Så vi filtrerer efter Classic Rally. Hvad? Classic Racers. Tæt på, men ikke helt. Classic Muscle. Classic Rally. Og det var 700-klassen, ikke? Vi har da en Escort lige her. Ikke en Escort P, men bilen. Ja. Så det skulle kunne lade sig gøre. Aha. Efter noget gammel lort. Gammel Ford Escort her. Okay. Jeg så ikke, hvad tiden var, men nu må prøve. Så vi må ikke flyve ud over vejen. Okay, det var jeg godt nok meget tæt på at gøre der. Jeg er ret sikker på, at vi kører pisse langsomt her, for jeg tror, du sving der er helt retarderet. Det holder sig faktisk fint på vejene her. Det var faktisk et fint sving, det der også. Faktisk ikke helt skidt. Åh, så kommer der sving her, det havde jeg ikke lige forset. Det gør der selvfølgelig altid, der kommer altid sving. Okay, og hvad får vi den til? 1.30. Nu personal best. Jeg tror også, det er første gang, jeg har taget den, hvis jeg skal være ærlig. Vi 60-stjerner den, men er det seasonal? Det er også seasonal. Hvor kæft, vi er der on fire. One-shotter den. Jeg synes, jeg er imponerende, når det er sådan en gammel bil, at vi one-shotter den der. Trailblazer, dem kan jeg godt lide. Det er fandme de sjoveste. Det skal være unlimited buggies. Det er jeg ret sikker på, vi har. Og jeg kan faktisk godt huske den her. Den her, den har jeg taget før. Den er rigtig lang. Den er virkelig lang. Men jeg kan nemlig huske, at vi har taget den før. Og jeg har nemlig en metode til, hvordan man gør det langt nemmere for sig selv. Så 800 unlimited buggies, ikke også? Så vi sorterer... type? Nej, det passer ikke. Vi filtrerer for unlimited buggies. Lad os se, hvor er du henne? Og så 800-klassen, ikke også? Det er vi enige om. Unlimited offroad, unlimited buggies. Vi har en der i 800-klassen. Okay, så lad mig vise, hvordan en sand mester gør det her. Lad os lige først. 3 stjerner, det er 20 sekunder. Okay, sæson, det er så med 10 sekunder tilbage. Så, fordi at det er wet season, og der er glat eller et eller andet. Så vi behøver kun, der er 10 sekunder tilbage for at klare den, ikke også? Watch me do this. Jeg kan nemlig huske, at den er lidt tricky, den her. Okay, det var ikke den her. Ja, jeg troede, du...
Okay, slap af. Jeg troede, det var en anden. Der skal man nemlig køre direkte til venstre. Og derfor er jeg forvirret over, at det lå til højre. Fordi der er sådan en anden en, der skal man bare direkte til venstre. Og så skal man køre nærmest coast to coast. Men det er så ikke den her. Måske den her vej. Okay, så ja, det er slet ikke den, jeg troede, det var. Okay. Alt jeg har sagt, det skal I bare glemme. Fordi det viser sig at være en omgang affald. Så har vi en halvanden kilometers penge. Så hvis bare jeg ikke rammer nogle sten, så er det GG det her. Hvis bare ikke rammer nogle sten. Okay, der er masser af sten her. Der er sten her også. Wow. Wow. Hvem fanden placerer... Altså, hvorfor er der ikke en eller anden traktor, der vil ud og fjerne de her lortesten? I don't get it. Okay. Så der skal være 10 sekunder tilbage, ikke også? Der skal være 10 sekunder i overskud. Lige nu, der har vi 30 plus sekunder. Men der er selvfølgelig også en canyon her, vi skal op ad. Hvad fanden sker der her? What the fuck? Hvad fanden i helvede er det her? I kunne godt lige have fortalt mig, at Amazonasfloden, den lige begyndte her. Det kan jeg ikke huske. Altså, lidt tid siden, jeg var inde i Forza. Oh. Alright. Here we go. 10 sekunder skal der være i overskud. Lige nu, der har vi 20. Hold da ferie. Men, okay. Ja. Yeah. Det fungerer. Det fungerer. Det var med nogle nemme 6 point, vi fik til playlisten der, vil jeg bare lige sige. Nemme 6 point. Easy peasy lemon squeezy. Alright, lad os køre den her. Der skal man køre imod sin rival, og så skal man post en bedre clean lap, end han har gjort. Wow, hvad fanden er det her? Nå, er det KTM X-Bone, man kører her? Det er den første reward i serien der. Eller i årstiden. Okay. Looks pretty legit. Det er flot. Okay. Beklager, jeg er lidt snattet og syg at høre på. Det bliver man bare nødt til at leve med. Wow, hvorfor har han så meget mere fart på, end jeg har? Slap af. Okay, så vi behøver faktisk ikke overhale ham. Fordi at, hvad fanden kørte han lige ind i, direkte ind i klippen der? Var han træt af livet? Ja, men grunden til, at jeg siger, at vi behøver ikke overhale ham, det er, at safety first, det er virkelig sådan, man vinder det her race. Fordi man skal poste en clean lap, ellers så tæller det ikke. Så hvis vi rører noget som helst, hvis vi rammer en bande eller et træ eller noget som helst, så tæller lappen ikke. Så det er bedre bare at lige lade ham komme foran, og så tage den med ro, fordi han skal nok køre galt og ramme et eller andet, og så vinder vi alligevel. Hvorfor er der en rød lampe, der blinker på den her KTM? Hvad fanden er det? Er det for at markere, at man kan bruge trailer på den? Der er jydekrog, eller hvad fanden? Er det fordi, den kan forvandle sig til et fly, eller hvad? Er det ikke sådan noget, fly gør? Har den menstruation? Hvad er det røde noget der? Det talte vel ikke for en misset lap, det der? Nej. Okay, jeg må godt lige pille et skilt. Det må jeg godt. Okay, så han kørte i 10 minutter og fik ikke en clean lap. Jeg kørte i 1 minut og slog ham med 9 sekunder. På hans bedste lap, selvom det var en lap, hvor han havde ramt ting. Jeg siger ikke, det var nemt. Jeg siger bare, han kunne have gjort det bedre. Det er faktisk syg at være tilbage i Forza. Jeg ved, om jeg egentlig ikke har fået en masse wheelspins også. En masse wheelspins, du. Det må jeg næsten have. Der plejer altid at være sådan nogle gifts fra communityet. Gift drop. Nej, jeg skal ind i meddelelsescenteret. Okay, vi har 8 wheelspins i hvert fald. Men lad os lige se, hvad der ellers er sket herinde. News, det er vi ligeglade med. Gifts, 6. Jeg har fået en Jaguar E-type. Det er sådan en gammel stilet bil, er det ikke det? Så har vi fået 2 wheelspins, og så har vi fået en Nissan Nismo. Okay. Nismo, det siger mig et eller andet. Har jeg haft den i Forza 4? Vi har fået en Mercedes-Benz AMG Marcos HD's Marcos 4K, sorry, bil. Eller gammel bil. En Bugatti Devo. Okay, don't mind if I do, I'll take it. Og så har vi fået, what the fuck, vi har fået 2 wheelspins her, ikke også? Og så har vi fået 8 wheelspins der. Og det er altså super wheelspins. Okay, så der er mulighed for at ramme noget lækkert her. Legendary på første spin. Og den har vi. Så den kan jeg egentlig bare sælge. Jeg ved ikke, om den er noget værd. Får nogle credits her.
Og så har vi altså 8 mere, der bare ligger her og venter. Det er ret sindssygt. Okay. Jeg ved ikke, om der var noget værd den der, men vi havde den altså allerede, den bil der. En Pista. En Ferrari, er det ikke det? En McLaren P1. Den havde jeg gad fandme godt ramme. Straw Cowboy Hat. Den er P1 der, den gad jeg fandme godt ramme. Den tror jeg måske også godt kan være penge værd. Alright. Let's go. Var det egentlig P1'eren, som var den eneste bil, jeg gik glip af dengang? Jeg startede med at spille. Dengang der var jul. Fordi jeg ikke spillede hen over julen. Der var en bil, jeg gik glip af, kan jeg huske. Men nu har jeg så ikke spillet hele sidste serie, hvor der faktisk også var nogle rigtig sweet rewards i. Der er mange credits der. Sidste to spins. Det vil vi rammer her. Wow, det var godt nok. Det var ikke engang 50. Det var ikke engang 50.000 credits på de der tre spins sammenlagt. Det ved jeg med lort. Men det der, det var faktisk værre. Okay, så har vi 8 normale wheel spins. 10.000. God damn it. 50. Når man lige troede, det ikke kunne blive værre, ikke? Så gik man fra 10.000 til 5.000. Det er 20.000. Til 15.000. Hold da ferie, det er lort, det her. Jeg er blå. Okay, bedre. 25.000. Sidste to. Gammel klassisk lightweight E-type Jaguar. Var det egentlig den, vi lige fik giftet os? Det kunne være vildt nok, hvis det var. Ja. Alright. Så vi har snart allerede den der KTM Expo, som var den, vi skulle lave speed trap i, ikke? Ja. Parade, hvad fanden er det for noget? Det ser fandme weird ud. Skal man prøve at se, om man kunne få de legendariske 10 point ved at slå de her unbeatable driver tasks. Det er dog det er et stretch. Det er ikke sikkert, det bliver så nemt, men vi kan da prøve. Og så er der party animal, parade. Photograph any track toy vehicle at the Horizon Rush Outpost main stage. Hvad var det for en bil? Det var en kategori, ikke? Any track toys. Har vi nogle lækre track toys, vi kan lege lidt med? Filter. Hvad fanden er track toy? Er det bare sådan nogle hurtige racerbiler, der er gode til at køre på banen, eller hvad? Har jeg gået forbi det? Hello? Der var de. Åh, okay. Jeg ved, hvad med fed Aston Martin. En Viper. Dodge. Den ser satme også fed, den her. Alright. Looks pretty cool. Den er ret sej, den. Hvad er det her for en jule edition? Hvad fanden har jeg gjort ved den bil her? Hold kæft, idiot. Gud. Okay, så det er det. Jeg kan ikke huske, hvor de er, alle dem der. Det der, det var den der Baja. Det var, vi gør sådan her. Festival sites. Hvad er det, der er her? Det er selve festivalspladsen. Det er det street scene. Hvad er det her? Det er Rush. Og jeg kan travel gratis over hele mappet, fordi at jeg er Journey to Jesus, husk ikke engang. Så vil jeg sige, at nu er jeg her ved hovedscenen på Horizon Rush. Så går jeg herind. Så tager vi lige et godt billede her. Boom! Photograph the Horizon Rush Outpost med. Når jeg skal have, når scenen skal være i skuddet. Nå! Sådan her. Er det her ikke hovedscenen? Nej! Er det ikke main stage? Er det ikke der scenen, den, eller er det en garage? Ej, det er en scene, er det ikke det? Nu er jeg nok meget forvirret. Jeg troede, det var en scene, det der. Var det ikke det? Nej, det er herovre. Det her, det er main stagen. Selvfølgelig. Okay, jeg har taget to helt fejl. Det var ikke særlig stor, den scene derovre. Okay, så here we go. Der, det var main stagen. Okay. Ej, det lignede også lidt med en scene, jeg godt havde optaget på. Og lidt flere mennesker.
Alright. Så thank you very much. Processing photo. Let's go back. Og så kan vi lige nå at join racet. Return to free roam to accept. Ja tak. Dope stuff. Dope stuff. Så fik vi også lige klaret den. New car collected. Okay. Så er det tid til at køre the trial. Det er også mennesker, der skal køre mod unbeatable driver tasks. Lad os håbe, det går godt. Okay, lidt uheldigt. Jeg har kun en 660 bil. Jeg kører mod 700 biler. Problemet er, at man må kun bruge én type bil af, hvad det lige ser ud til. Og det er en Ford Focus fra 9. Og sådan en havde jeg ikke. Så jeg blev nødt til at leje en bil. Og når man leger en bil, jamen, så er den ikke pumpet op til at have de der gode stats. Så det vil sige, at i stedet for at være 700 klasse, der er 660. Og det har altså noget at sige, når man spiller imod unbeatable drivatars. Ja, men hvem ved, det kan være, hvis jeg bare har virkelig et unikt skillset herinde i byen, at vi kan følge med, selvom vi har lidt lavere power level på bilen. Altså her overhælder vi i hvert fald en bil, men de havde vist også to kører på deres hold, som havde biler i 660-klassen. Det kan være, at vi kan slå dem i hvert fald. Det ville være målet. Det her sving, det sidder med giftigt ud. Wow, der var en af deres, der crashede helt ind i væggen. Jeg har fået at vide, at jeg ikke må sige vægen. Det er på nordjysk, åbenbart. Nu siger jeg væggen med flot udtale. Altså, vi blæser sgu da forbi folk her, mand. Hvad sker der? Wow, nej, jeg tror, kan man godt køre uden for flaget, hvis man kører helt ind i banden der? Min mate var godt nok klistret til vægen der. Det er faktisk computeren, der ligger forrest, og så har vi andenpladsen, tager de tredjepladsen. Og så har vi fjerde, femte, sjette. Og det er så mig, der ligger på sjette. Hvordan jeg ligger så højt her, det fatter jeg ikke. Okay, nu kommer vi på dirt. Nu kommer jeg til at miste min placering. Ja, fordi at her der kommer handling virkelig til at betyde noget, tror jeg. Fordi at min bil, den ikke præsterer lige så godt som deres. Så, wow, ja. Okay, mine mates, de kører lidt aggressivt. Jeg tror her, der kommer bilens styrke virkelig til at have noget at sige. Jeg kan ikke følge med herude, tror jeg. Men igen, jeg prøver bare at play it safe. Safety first, ingen rewinds. Og så kører vi. Wow. Fejl. Jeg kan godt lide, lige snart jeg siger safety first, det er så bare der, jeg brager ind i banden. Men igen her for eksempel, der skal man hurtigt gasse op igen. Og der kan min performance altså ikke følge med deres biler. Alright. Men vi står der samlet set til at vinde, hvis vi kan beholde det her. Wow, vi har en mate, der bare lige brager ind i banden der. Åh, mit optræk. Okay. Coming through, siger han. Jeg må nok hellere sige et eller andet tilbage. Jeg siger look out, fordi nu kommer jeg fandme bare river ham i nyt røvhul lige om lidt. Han kørte mig faktisk af banen, ham der min mate. Han bragede bare ind i mig. Pisse ligeglad. Okay, lad os prøve at se, om vi kan tage svingene sådan rimelig godt. Du har faktisk også svinget det der. Lækkert. Igen, fint sving. Vi holder os sådan i midten-ish af feltet. Hvilket seriøst ikke er. Vi behøver ikke gøre mere end det. Altså, det er så perfekt. Jeg skal bare ikke ligge sidst. Jeg skal bare sørge for at få nogle point til mit hold i hvert fald. Sidst, det har man ikke lyst til at ligge. Vi skal have nogle point til vores hold, og lige nu der skaffer jeg i hvert fald et par 100 point til holdet. Samlet set, der står der så 2300 mod 1300, så vi får alt med 950. Det er altså rimelig godt. Åh, det var dårlig sving, den er. Nok fordi jeg kiggede på scoreboardet. Hvor presset er jeg? Jeg kan se, der ligger inde i bagmommen. Det er vist en mate, gør nok. Ikke at det gør noget. De kører mig også bare banen, hvis de får muligheden. Okay. Anden lap er ved at være done her. Vi skal bare lige gennem dirt-stykket. Ej, ramte jeg den der? Det var fandme edme et wake-up call for mig, det der. Altså simpelthen, lad være med det der. Fordi et rewind, så er man bare ud af løbet. Det var fandme heldigt, jeg ramte den der. Jeg må lige have snittet den. Men hvor er det vildt, vi henter faktisk vores mate her. Og det er altså på trods af, at vi har en bil, der ikke er lige så godt opgraderet. Og vi kører på dirten, som jo bare gør det endnu sværere for os at følge med. Men vi kører virkelig lækker der. Jeg har faktisk lyst til at smække ham der i banen, fordi det gjorde han også ved mig. Men her igen, der kommer han til at trække fra. Fordi nu er det optræk. Ren optræk. Okay, også lidt styring. Jeg tror alle til alt, vi kører hurtigere end ham der. Altså sådan. Hvis vi havde akkurat den samme bil, så tror jeg, vi havde jordet ham der. Vores mate. Prøv lige at se. Ja, vi havde jordet ham, hvis vi havde haft samme bil. Fuldstændig. Lidt ærgerligt. Okay, vi har tre røde biler, som bare er klar på over. Okay, vores forspring er faktisk virkelig blevet indsnævret her. Fordi vi har nu en spiller, som ligger på sidstepladsen og får 0 point til vores hold.
Jeg vil faktisk sige, hvis jeg mister mine tre placeringer her, så tror jeg faktisk, vi er ved at være nede ved uafgjort. Så det er faktisk alfa og omega, at jeg gør mine ting her på sidste final lap. Jeg må ikke give nogen placeringer væk. 2.000 point mod 1.650 point. Hvis jeg taber de tre placeringer her, og også får sådan 0 eller 100 point til holdet, ligesom min mate han gør nede på sidste pladsen, så kan vi fandme godt gå ind og tabe den, tror jeg. Så det er det, jeg siger. Safety first. Det kan godt være, at jeg har en bil, der underperformer deres lidt. Men bare kør sikkert. Jeg bliver nødt til at skaffe nogle point til holdet i sidste ende. Der kommer det til at betyde meget. Okay, jeg tror jeg faktisk, jeg får ekstreme problemer, når vi kommer på dirt nu. Når vi kommer ud på dirt, så tror jeg faktisk godt, at de kommer til at overhale mig. Det er selvfølgelig problematisk. Jeg har ingen forspring her. Og nu kommer dirt-stykket. Den kan jeg altså godt lide. Rigtig hård, den her. Okay. Ja, jeg bliver presset der allerede. Men jeg tager et fint sving. Ikke et hurtigt sving, men et okay sving. Okay. Jeg bliver presset. Ja. Ej, og jeg havde faktisk en rigtig fin linje der. Men så presser han mig ud. Ej, jeg får sat med kæmpet den tilbage. Vi røg lige ned på 1900 mod 1750 point der. Hvis jeg mister de tre placeringer her, så tror jeg faktisk, vi taber. Jeg skal gøre alt, hvad jeg kan. Jeg må godt miste en, måske to, men jeg må ikke miste alle tre. Hvis jeg bare gør alt, hvad jeg kan for bare at køre pænt. Ikke lade dem alle tre overhalde mig. Ah, nu kommer optrækket. Det er her, vi kommer til at miste tid. Her kommer vi virkelig til at miste tid. Nej, jeg vidste. Nej, det er to overhalinger. De fører. Nej. Jeg bliver nødt til at sætte hele butikken. Og det gør jeg. Min mate, kom med. Nej, min mate, han blev overhalet. Kom nu, mate, please. Wow, et drama. Hvis min mate ikke laver... Vi taber med 50 point. Nej, min mate overhaler, eller hvad? Vi vinder. What? Min mate fik ikke overhalet. Men der var nogen længere op, som gjorde... Eller hvad? Vi var bagud. De førte. Men så lige pludselig fløj vi op på 19. Jeg ved ikke, hvad der lige lod sig at give sig der til sidst, men vi gik... Seriøst, jeg fik altså øjeblikkelig depression der. Jeg fik øjeblikkelig depression. Jeg så bare, at i det sidste sving blev jeg overhalet af to biler, eller det andet sidste sving, og så vandt de. Men hvor er det sindssygt, at jeg så lige tager begge biler tilbage i det aller sidste sving, hvor jeg bare hamrer ind i dem begge to. Men det går så også lidt ud af min mate, han bliver sådan lidt... Det var fandme et sindssygt løb, det der. Alright. Løb nummer to. Det ser bare lol ud, vi alle sammen har grønne for at fokusere. Det er sådan lidt. Ej, okay, der var en, der havde en blå. Han har rent faktisk pillet ved den. Okay, han havde også en anden. Han havde også en anden. Okay, så det er alle mine mates, som har været inde og pillet ved deres Ford Focus og tunet den. De har også lige pillet ved farven. Havde jeg vidst... Jeg burde faktisk tjekke, hvor du kørte i vejen. Slap af, mand. Havde jeg vidst, det var en Ford Focus, hvilket jeg bare burde have tjekket, så skulle jeg da bare ind og købe en Ford Focus. De må da ikke koste noget som helst. Og så bare opgradere den. Kæft, vi har meget fart på her. Hold nu ferie, vi har meget fart på her. Ej, nej. Wow. Et shit show, mand. Jeg havde ikke set, der var et 90 graders sving, men det var der vist heller ikke andre, der havde set. Okay. Jeg har tre røde biler bag ved mig, hvilket er det eneste, jeg kan bede om. Det er så godt. Men desværre så har jeg de første og anden pladsen, og de står faktisk til at vinde det her løb. Wow, og jeg mistede lige en placering der. De står faktisk til at vinde det her løb, sådan rimelig stort. Okay, nu henter vi dem lidt. 1700 mod 1900, men jeg mister nogle placeringer her. I hvert fald en. Men igen, dirt, der tror jeg bare, de virkelig har taget på mig. Vi har god fart på her. Men de har første, anden og fjerde pladsen rødt hold, hvilket er lidt skidt for mig. Og kæft, vi har fart på den her port. Fokus! Ramte jeg der? Nej, det gjorde jeg ikke. Nej, hvor er det skidt. Nej, så er jeg helt tabt. Nej. Og så får jeg sådan et rewind spot, som bare, jeg er sidste pladsen. Det er skidt det her, mand. Og det stunt der, det rewind der, det kommer så til at gøre, at hele mit hold tager et gevaldigt slag nu. Hele mit hold tager et kæmpe slag. Fordi min bil er i forvejen, at den underperformer de andre biler. Så i forvejen har jeg alle odds imod mig. Så jeg kommer ikke til at kunne køre det her hjem igen. Og det kommer mit hold til at bøde for nu. Fordi jeg får en sidste plads.
Jeg får 0 point. Nu er jeg ham der, min mate, i sidste løb, som ligger allersidst og får 0 point til holdet. Øverst. Og så er løbet ved at være overstået. 85% done, hvor jeg kommer ind i det sidste sving her. Men jeg vil faktisk sige, selvom jeg havde bibeholdt min placering, så havde vi stadigvæk tabt. Vi taber den her enormt. 23.50 mod 1.300. Hele holdet har bare en fælles røvindsats her. Og jeg når faktisk ikke i mål. Løbet slutter om 2 sekunder, jeg når ikke i mål. Så hele holdet suttede lidt her. Og nu skal vi også ud i det tredje og afgørende om de her 10 point til playlisten. Puh. Det var kæmpe nederlag. Alrighty, sandhedens time. This is not good. Det er en presset situation. Let's go team. 3 laps, Horizon Wilds. Vi er ude i junglen. God blanding af asfalt og terræn. Det er nu det gælder. Alright. Så måske jeg skal prøve at undgå at satse hele butikken her i starten, ligesom jeg gjorde sidste gang. Måske prøve at være lidt mere kontrolleret. Lige præcis. Vælge min kampe. Lige nøjagtig. Meget bedre end at bare crashe ind i svingene, som mange gør her i første par sving. For i starten der handler det bare om at få etableret dominans, am I right? Det gælder bare om at komme så hurtigt fra start som muligt, så man kan sætte sig på en placering, og så bare forsvare den. Men hvis man bare brager ind i banden i det allerførste sving, så kan man altså lynhurtigt miste placeringen igen. Jeg bliver ramt bagfra min mate, vil jeg rigtig træls. Min mate tager mig bagfra, som man siger. Og det gør altså, at jeg kommer lidt ud og skrider her. Jeg kan godt finde på at prøve en inderside og igen erobre her. Min mate han kørte godt nok i vejen her. Her kunne der godt have været en inderside, hvis min mate ikke havde kørt i vejen her. Okay, men fair nok. Kommer en lille hop her, og så kommer der venstre. Jeg tør slet ikke kigge på stillingen, fordi jeg er så koncentreret lige nu. Jeg skal bare ikke miste checkpoint, så er jeg GG, og så gør jeg ikke noget som helst godt for mit hold. Okay, jeg har god fart på her. Nej, I skal ikke skubbe hinanden ud over. Nu vær med at bokse hinanden ud. Fat nu noget. Og vær med at bokse hinanden ud. Okay, jeg giver ham faktisk lidt plads her. Vigtigt, for han var lige ved at miste checkpointet. Jeg gav ham pladsen til at komme ind igen. Hvis bare jeg havde været en idiot, ligesom alle andre er, så havde han ikke ramt checkpointet, så havde jeg bokset ham ud. Okay, så den her, den ser vi ud til. Vi fører den i hvert fald, men nu alt kan ske. Jeg tror faktisk, det er ekstremt vigtigt, at vi her i midtfeltet, altså i midten af feltet, vi er nok mere, men der også der er feltet. Det er så vigtigt, at vi tre ikke kører hinanden af banen, men holder de tre der bag os, fordi der er rigtig mange point lige her. Ej, det var faktisk ikke blive aggressiv, ikke? Jeg vil næsten ikke overhale dem, fordi jeg kommer bare til at... Måske jeg faktisk bare burde holde den her position, og så prøve at lukke computeren af. Ej, jeg bliver nødt til at overhale her. Ja, han er ved at køre mig af banen, og selvfølgelig er han det. Han fatter ikke, vi på samme hold, altså. Ja, og så han prøver seriøst at køre mig af banen! Han kører ind foran og lukker mig af. Der var nogen, ikke også? De fatter ikke, hvordan man spiller det spil her. Ja, og jeg kan ikke rigtig forsvare det der, fordi nu er jeg blevet skubbet helt ud af position. Lort det der. Ej, jeg ramte ikke den røde. Jeg var lige ved at miste checkpointet, fordi jeg prøver at køre ind i den røde bil. Nej, og det gjorde jeg! Jeg ville ramme den røde, for at redde de andres røv. Jeg ville ramme den røde bil for at ramme, eller for at redde de andres røv. Og så når han lige præcis forbi. Og prøv lige at se. Jeg rører endda flaget. Jeg synes, nogle af de ting, som spillet giver mig, den kunne de fandme godt have givet mig. Det var helt skidt. Det var fordi, jeg lavede lige den her, for at prøve at ramme ham. Men så ramte jeg ham ikke, fordi han kørte forbi mig. Og så mister jeg checkpoint, og nu bliver jeg andet løb i streg af ham der idioten. Som får 0 point til sit hold. Kunne man sikre sig, at modstanderholdet i hvert fald ikke får flere placeringer, hvis jeg holder og sniper de andre? Eller spørgsmålet er, om jeg bliver gennemsigtig? Nej, det gør jeg. Fordi ellers, hvis jeg bare holdt i vejkanten og ventede på, at de kom op til mig, så kunne jeg bare køre ind foran, når at de sidste computere, de kommer hen. Fordi så kan jeg i hvert fald sørge for, at mit hold ikke bliver overhalet. Ej, det kommer til at blive tæt, det her. 2.000 til 1.650 point. Og der er stadigvæk en lap tilbage, hvor min mate skal nå at lave fejl. Åh, det bliver spændende. Og her er han. Her er førstepladsen. Her kom han. Blæsende forbi mig. Det er det førstepladsen. Ja, det er førstepladsen. Det er, han ligger nummer 1 i hele løbet. Han ligger... Nej, hvad?
Bassede han ud? Nå, han kørte selvfølgelig over målstregen. Nej, jeg skulle have bremset noget mere. Jeg var sådan lidt, hvor fanden blev han af? Jeg tror, han kørte... jeg tror, han kom igennem målstregen. Og så sluttede løbet. Jeg skulle have bremset. Jeg skulle ikke have... Jeg troede, jeg havde mere vej at køre på. Nej, nu er vi kun foran med 1900 til 1750. Jo, fordi lige dengang jeg begyndte at ville bremse og bokse ham ud, der kom målstregen, tror jeg. Så jeg gjorde det for sent. 1900 til 1750. Please see, vi holder den. Det er 10 point til playlisten, der på spil her. Jeg tror lige nøjagtigt, vi holdt den. Hvis bare jeg havde bremset der, så kunne jeg have gjort, at han ikke havde fået førstepladsen. Vi bare køre om hele banen. Men igen, jeg kunne også risikere, at mine mates havde kørt ind i os, og så ødelagt det hele. Men vi vinder. Sådan. Det fede ved, at vi så klarede den der trial, det var, at nu har vi fået den her. KTM Expo. Nu har vi altså fået nok point til at låse den op. Og det fede ved det, det er jo så, at den her bil, den skulle bruges. Det var kravet til at klare den speedzone, vi skal hen til nu. Især. Denne speedzone her. Nej, det er sgu en speed trap. Det skal være 900 max KTM Expo GT4. Okay, så hvis det er en speed trap, så skal vi have fart på. Ja, look at the big brains on Johnny. Men vi måtte op i 900-klassen, så vi skal helt sikkert have den boostet godt op i speed. Her får den 10 acceleration og launch, men ikke så meget speed. Jeg tror heller, jeg vil have speed. 361 kan den køre der. Det kan også ud som om det her det er det bedste mulighed. 361 km i timen bliver topfarten i den her KTM Expo nu. Den er ret fed, egentlig. Pretty cool. Skal vi bare beholde designet, eller hvad? Ja. Så ret cool ud, jeg kan godt lide den. Er det magneter, eller er det et dæksel, der er der på siden af den? Hvorfor er der ikke et dæksel på, der var benzinskin? Og der er den igen, den blinker med det der røde lys der. Det giver ingen mening for mig. Lad os prøve den. Wow. Hold da fedt. Okay, optrækket. Hold nu kæft. Okay. Okay. Optrækket. Jeg kan lide det. Handling er fin. Så kan vi have timen her og bremse ned. Skarpsving. Prøv at give den lidt gas gennem svingen. Kan jeg ikke. Det er også rigtig skarpsving der. Hvad er handlingen på drengen? Hvad er handlingen på den her dreng? 7 speed, 8 handling, 10 acceleration, 10 launch, 9 braking. Okay. Den virker faktisk ret kompetent. Alright. Jamen lad os bevæge os hen mod speed trappen og lige få en føling for hvad den her bil den kan. Den virker faktisk ret hissig. Hold da ferie. Nu bliver det helt nysgerrig på hvordan den her bil den ser ud, hvis nu man opgraderer den til 999 klassen. Den virker ret hissig. Okay. Go. Det var lidt svært at komme rundt om der. Nej, det gik faktisk meget fint. Alright, så er vi lige tilbage lagt 3 km. Ikke dumt. Der var en speed trap, men det var ikke den. Det var ikke den modkørende. Okay. Det var ikke den, vel? Altså, det var en speed trap, men det var ikke den. Okay. Wow, jeg skal lige passe på, hvad jeg har gang i her. Okay, 1,5 kilometer hen til speedtrappen. Nu skal vi rent faktisk til at fokusere bare en lille smule. Vi vil jo gerne ramme. Vi vil one-shotter den her. Modkørende. Okay, 1 kilometers tilløb her. Det burde være mere end rigeligt. Lad os prøve at se, om vi kan få den rigtig godt overfart. Der kommer et sving her, og så er vi faktisk så er der grønt lys. Vi holder den lige nøjagtigt på vejen. Ja, det må være 3 stjerner. Easy. Hold da kæft, vi har fart på, mand. Det må være easy seasonal, den der. Jeg føler faktisk, vi altså hamrede den der hjem for sindssygt. Jeg tror, den var rigtig fin, den der. Var den ikke det? 209 var seasonal i den her specifikke bil. Vi ramte 303. Vi kørte næsten 100 km i timen mere, end hvad kravet var. Efter, jeg synes godt nok også, vi ramte den der lige i røven. Very nice. Alright. Lidt træt af, at vi ikke har den der driftbil der. Jeg forstår slet ikke lige, det er den der. Den har vi ikke. Vel? Deberti. Er det en Deberti? Er det mærket? Vent, når jeg kan se den der, har jeg den så? Hvad er der ikke for sig? Det er Berti her. Okay,
Så vi har den ikke. Vi har kun den der pre-runner der. Så jeg er ikke helt sikker på, hvordan vi får den bil. Om det også er noget, vi låser op i løbet af playlisten, eller om det er noget, man skal købe, eller hvad det er. I do not know. Ellers så er der en top 30 placering i Eliminator. Altid sjovt. Der er også den her, det giver faktisk også fine point. Det er noget lol, det er sådan noget meme-løb. Hvad fanden er det for noget? Jeg er ret fed, den bil her. Jeg er glad for, at jeg lige fik den. Vi får et grønt piñata-outfit. Okay. Det her, det bliver memet. Det er jeg ret sikker på. Hvad i alverden er det her? Så det er den der kæmpe festivalsvogn fra introen, som vi alle sammen kører i. What? Ej, okay, what? Hvordan bliver der overhovedet plads til at overhale? Hvad? Hvordan fanden bliver der plads til at overhale her, mand? Hold nu kæft, mand. De fylder jo, jeg ved ikke hvor meget dem er. Hvordan fanden skal man overhale? Oh my god. Ja, og nu skal vi dreje til højre. Og jeg kan overhovedet ikke komme til højre, fordi de bare fylder alt, de der biler. Eller vogn, eller hvad fanden det er. Okay. Åh, de drejer dårligt. Skulle jeg vinde det her? Fordi at det kan jeg da godt blive lidt i tvivl om, vi kan. Wow, vi er helt ude at drift her. Okay, vi har faktisk sygt meget fart på. Vi tog det der sving sådan rimelig bags. Det må være nemt at ramme checkpointsene, fordi den er så bred, vognen. Vi kan nemt lige ramme de der skilte. Åh, indersiden her, please. Ja, da. Det er faktisk lækkert der. Ja. Det startede alt sammen med, at vi tog det der sving der, vi driftede igennem. Virkelig lækkert. Det gjorde bare, at vi blev sådan slangebøsset fremad. Okay, det lyder mærkeligt. Det skulle jeg ikke have sagt. Jeg blev slangebøsset. Okay, jeg ryger godt nok ud af banen her, tror jeg. Nej, vi redder den. Skal jeg overhalet nu? Hallo? Nej. Spændende. Vi er allerede mere end halvvejs færdige. Det er ret hurtigt løb. Men jeg ved ikke lige, hvad der skete. Lige så var den der konvoj af festivalsvognen bare bag mig. Ja, men det var fordi vi bøssede den hele dag. Slangebøssede den hele dag. Ikke sandt? Okay, Johnny. Et par sving mere, og så er du home safe. Burde jeg slippe speederen her? Ja, det burde jeg godt nok. Hold da ferie. Okay, vi er godt nok meget foran. Jeg følte mig lige lidt presset. Åh, Jesus Christ, der kommer flyvehop her. Okay, så længe jeg lander på alle fire her, alle fire dæk, så skal det nok gå. Yeah! Kan man lave 360 no-scope i den her? Den er god, man. Kæft. Jeg sagde jo, det blev memet. Meget memet. Men vi gjorde det. Hvilket er det vigtigste? Alright. Jeg tænker næsten, at vi skal slutte af på en Green Pinata outfit. Det er vist mere end bare grønt. Det var da alle regnbuens farver, var det ikke det? Okay, vi har fået nogle accolade rewards. Jeg tænker... vi slutter af på en battle royale. Jeg kan mærke det. Der er der fandme helt deroppe på toppen af bjerget. Helt deroppe. Jeg kan lige at starte sådan i yderkanten. Og så køre ind mod centrum. Og så når man kører ind imod centrum, så kan man bare sådan samle den ene efter den anden dope bil op. Hele vejen ind. Det kan jeg godt lide. I like that. Det plejer at være en hederlig strategi. Fordi så kan man nogle gange få sådan en level 6 bil, inden man overhovedet kommer ind til centrum af banen. Og så er man bare klar til at race. Men lad os se. Der er også nogle gange andre, der får samme idé. Vi holder godt nok lige med det. På vejen i autoværnet. Men det er et auto-win, så who cares? Ja. Lad os lige starte med at kigge rundt. Kan vi se noget? Ikke rigtigt. Der er sgu da også lidt toget. Okay. Det er selvfølgelig lidt en træls start her. Vi er godt nok midt ud af ingenting. Og der er ingen drops heller. Jo. Det passer. Der må være nogen lige heroppe et eller andet sted. Det kan ikke passe andet. Lad os lige prøve at se mappet her.
Der må være nogen herinde til højre. Drinking. Vi kører op ad vejen der. Hvad? Der plejer sgu da altid være nogen herude i yderkanten. Okay, arena shrinking, så vi er faktisk... Vi er ikke travlt, men der skal der ske et eller andet på et tidspunkt. Kom nu. Hvor er du? What? Vi er simpelthen... Der er tørke. Der er drop tørke. Vi bliver nødt til at køre lidt ind mod cirklen, nu går jeg ud for. Okay, vi er faktisk inde i cirklen, mellem eller nu. Okay, så vi har god tid faktisk. Åh, oh, der er en lad. Okay. Au. Jeg er skuffet over, at der er 0 drops in the area. Altså, hvordan kan det... Hvad? Far er han ikke sur, han er bare skuffet. Det er et rewind fra spillet side, det der. Rewind lige jeres drops, og smid dem nogle nye steder. Det kan ikke passe, man. Vi kan lige køre op og få lidt high ground her, som man siger. Et Fortnite-spiller er der vel over en. Hvor er de drops, I gemmer? Ej, det kan helt seriøst ikke passe, mand. Jeg ved, om spillet er løbet tør. Ligesom fabrikken nogle gange løber tør for rewind, så kan spillet jo også godt løbe tør for drops. Og det er lidt det, jeg overvejer lige, når spillet er løbet tør for drops. Simpelthen ikke passe. Lad os lige få en overblik her. Det her, det er lige godt det sygeste, jeg nogensinde har set, mand. Lad os bare lige følge cirklen lidt nedad. Hernedad. Og håbe på, at vi finder et eller andet. Det er da røvsygt spil, det her. 0 drops. 0 players. Bare mig, der kører midt ud i ingenting. Altså, det er den nemmeste challenge nogensinde, fordi at der er kun 36 tilbage, så top 30, den er sikret sådan lige om lidt. Men det her, det er fandme vildt, mand. Også fordi vi kører jo alene. Der er jo ikke andre til at tage dropsene, fordi der er ingen her. Så hvordan fanden kan der så ikke være nogen drops? Hvad er det for et usynligt? Hvad fanden? Okay. Jeg har det. Det er fandme vildt, mand. Men det vil så også sige, at når vi finder et drop, så er det jo sådan en level 6-7 stykker. Altså, det ved man. Det vil sige, at der er få drops, men de er vanvittige. Altså, det ved man. Prøv lige se det her overblik her. Der er ikke et eneste drop derude. Når vi finder et drop, så ved man bare, at det er vanvittigt nu. 32 tilbage. Altså, helt seriøst, er det en bug? Jeg synes da altid, man... Især når man dækker så meget jord, som jeg gør her, så kommer der altid drops. Prøv se det her overblik her. Det er et kæmpe overblik. Og jeg kan ikke se et... Hvad? Der er 30 tilbage nu. Jeg har ikke... Det... Jeg ved ikke, om det her er det kedeligste... altså Battle Royale game nogensinde, eller om det er det mest interessante nogensinde. Jeg er godt nok... Har de... Decreased... Dropsene, eller et eller andet... Wow, der! Det var sat med på tide. Lige ved på væk. Wow. Men igen... I kommer ikke til at høre nogen klager fra mig, hvis det er, det så rent faktisk er et højt drop. For eksempel sådan en level 7 for ej. Wow. Au. What? Hvordan ramte jeg den, mand? Jeg kørte sgu da udenom. Wow, prøv lige se! Hvordan er det der et hit? Åh, så er det better. Okay. Og der er faktisk ved at være nogle biler i nærheden af mig nu, kan jeg se på kortet. Der var lige lidt bag mig, og så en til... Der er også en her til siden. Okay, jeg ved, om der er flere, der kommer efter den her. Jeg sagde det jo. Worth it. Altså, worth the wait. Jeg hader den her bil. Den er faktisk rigtig langsom. Den skal vi bare have opgraderet med det samme. Der er faktisk også et drop hernede. Men der er også en racer her. Hvad kører du i? 4. Turn around. Hvad skal det så sige? Hvor blev han af? Og han er helt derude. Okay. Nu er jeg ikke nogen ekspert. Men jeg vil pray for, at jeg rammer et træ, for lige, ellers så har du godt nok tabt den her. Men det kan jeg også sagtens nå at gøre. Jeg kan nå at ramme et træ, jeg kan nå at ramme et skur. Jeg tænkte, det er sådan en level 7 bil, der er lige der. Det var det overhovedet ikke. Han er virkelig langt bagud, men jeg kan selvfølgelig også nå at køre galt mange gange her.
Det er dope, det er. Det er en level 6-bil, det her løber for. Åh, jeg kan ikke se, hvad der er på den anden side af bakken. Jeg kan ikke se, hvad der kommer hernede. Jeg tager... Altså, jeg... Just send it. Jeg tager den bare derude. Who cares? Who cares, man? Kæft en sejr, man. Wow. Alright. Det var sæt med nemt, det der. Waiting for the results. Jeg tror ikke, der er nogen tvivl, hvis jeg skal være ærlig. Jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, hvem der tror den der. En 6 Porsche. Hvad for en Porsche er det? Okay. I like it. Cirklen kommer her, eller hvad? Okay, den er lige ved at være shrunk. Okay, lad os tage et nyt race. 23 tilbage. Der kommer en lige her. Jeg tænker, vi bare udfordrer. Uanset bil. Uanset noget som helst, vi udfordrer bare. Oh! Okay. Wow. Wow. Really? Level 10 legendary. Mener du det? Mener du helt seriøst det? Oh my god! Nu kæft, der er fart på, mand. Uha, det er faktisk også lidt risky. Det er også lidt risky. Pas på, du kører galt, mand. Pas på, du kører galt. Woo! Woo! Så kan jeg seriøst tage hans bil i stedet for at opgradere. Kan jeg ikke det? Nej, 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 Det er jo sindssygt, det her. Det er jo sindssygt, det her. Det er jo fuld... Så I, hvor hurtigt hans optræk var? Han blæste forbi mig. En Funko Motorsports F9. Det er jo sindssygt, det her, mand. Det har jeg aldrig nogensinde prøvet før. Jeg har aldrig nogensinde haft en legendary bil. I Battle Royale. Jesus. Kæft, han kørte også hurtigt. Det var sjovt, fordi jeg havde egentlig retningen mere, end han havde. Men så lige så kommer han bare blæsende forbi mig, selvom jeg egentlig startede med at have den bedste retning. Fordi han kørte jo mod mig, men retningen var sådan set modsat ham. Det var virkelig sindssygt. Der er mange herude. Men de kæmper vist mod hinanden, ser det ud til. Nej, ham der kæmper ikke mod nogen. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Du skal ikke gemme dig. Hvor er du? Der. Okay, du prøver sygt på at gemme dig. Hvad har du af sjove ting at køre i? Kæft, der er godt nok nogle træer her. Jeg har faktisk ikke lyst til at udfordre her, hvis jeg rammer et træ. Wow, der er mange træer her. Altså, flygter han bare for sit liv, ham der, eller hvad? Hvordan han undgik at ramme et træ, når han ramte så... Ej, han tog en ny bil. Han ramte ikke noget, han tog en ny bil, eller hvad? Eller ramte han floden? Hvor fanden er han? Han er her. Hvad? Hvor? Han er lige oven i mig. Ja. Arena shrinking. Got him. Han faldt ned. Men det ved jeg ikke engang. Det kan også være en fordel. Ej, nej. Nej. Jeg tabte. Nej. Hvor er det sindssygt. Han vinder. Jeg kan ikke. Det kan jeg ikke, det her. Nej, hvad? Var det ikke et træ, man kunne ødelægge? Jeg thrower den med en level 10 legendary bil. Jeg bliver bollet. Der skete præcis det samme, som da jeg fik den her bil. Det var, at ham, der havde den bedste bil, han bare kørt af helvede til, mand. No, okay, GG. Well played. Well played, my guy. Well played. Okay, vi blev nummer 11. Vi fik vores playlist point. Like videoen. Vi ses i den næste.